Det er en maskine, den har ikke nogen øjne. Hvordan læser den mine data og mine strukturer og mine templates? Og det er sådan, vi skal tænke det ind, og det er sådan, vi skal begynde at angribe det. Hej og velkommen til Hverdags AI. En podcast, hvor AI bliver tilgængeligt, praktisk og forståeligt for alle. AI er ikke kun for IT-superbrugere og tekniknørder. Det er for dig, din hverdag og din virksomhed. Her giver Jakob Lynov Mindak og Frederik Krause fra Hverdags AI sammen med Mads Bang idéer, tips og konkrete eksempler på, hvordan du kan bruge AI mest effektivt. Med erfaring fra at have undervist over 2.000 kursister, deler Jakob og Frederik deres bedste råd og tricks, der hjælper dig til at arbejde smartere, spare tid og få øje på de nye muligheder i AI. Helt uden buzzwords og unødvendig kompleksitet. Lad os komme i gang med dagens episode. Hej Frederik. Hej. Så er vi back in studio. Back to business. Ja, præcis. I dag der skal vi snakke sådan lidt omkring det her med jo nok egentlig noget af et paradigmeskift, vi faktisk er midt i, eller står overfor, i forhold til indhold, der bliver skabt, om det er en pdf, et Excel-ark, en hjemmeside, at hvis vi godt vil bruge de her forskellige ting i AI-kontekst, at så er der i hvert fald nogle ting, man kan gøre for at gøre det nemmere for AI, og læse og forstå det, ændre i det, osv. Men kan du ikke prøve at starte med at sådan, det her sådan helt overordnet? Hvorfor, hvis man bare laver et eller andet, man er vant til sådan med menneskeøjne og se og forstå osv., hvorfor er det ikke nødvendigvis det bedste input for en AI? Ja, altså det er jo det med en AI. Altså den læser jo bare ikke, hvad vil du sige, hverken hjemmesider eller vores templates på samme måde, som vi med vores menneskeøjne jo gør. Altså så den går ikke ind og ser på, okay, det er en lækker font, eller det er super lækker stylet med den her lille boks eller lille billedboks herover. Den går ind, den kigger normalt på sådan noget mere rå HTML, eller også kigger den jo mere på en struktur, og prøver at følge de her strukturer. Så det er jo noget, jeg faktisk ofte oplever nu, når jeg kommer ud i de danske virksomheder, at det er jo det her med, at de forstår ikke helt, hvorfor at for eksempel deres virksomhed og deres brand ikke kommer op i svarene fra de her chatmodeller, eller hvorfor at deres Copilot i Microsoft ikke følger deres Word template eller deres PowerPoint template, og den ikke helt kan forstå, hvorfor det er. Og det er jo simpelthen fordi, vi sidder og laver, kan du sige, dynamiske formateringer normalt inde i for eksempel en Word-fil i forhold til, i stedet for bare at skulle lave det som en rigtig god struktur derinde, som er let for AI'en at ligesom at følge og overholde. Så det er bare en helt anden tankegang, når vi nu skal til at bygge de her templates og til at bygge hjemmesider. Så det er mere rettet mod en AI, end det er rettet mod os mennesker. Så det er bare altså en maskine, og et menneske aflæser det bare på 2 vidt forskellige måder. Okay. Så skal det forstås på den måde, at man ligesom i en template for eksempel skal have indbygget en eller anden form for roadmap for AI'en i forhold til, hvordan læser du det her, og forstår du det her, eller hvordan skal man se det? Ja, præcis. Altså, det er jo ligesom for at få bygget en, kan du sige, en god struktur inde i sin, inde i sin template. Så hvis vi simpelthen tager en Word template, jamen kan du sige, når vi sidder og arbejder med den sådan menneskeligt, visuelt, jamen, så kan vi jo godt se, at hvis jeg tager en linje, altså den øverste linje, og så laver jeg den om til skriftstørrelse 22, og så gør jeg den fed, jamen så er det jo også en overskrift. Det kan AI'en ikke se, når den sidder bare og kigger på koden, så ligner det bare en ganske almindelig linje, ligesom alle de andre. Så der skal du arbejde for at tænke meget mere ind i sådan noget som, strukturer og bruge, word styles, altså det er, som du skal bruge headers, altså H1 og H2 og H3, og så den ved, okay, hvad er overskriften, hvordan skal den også læse dokumentet, hvordan skal den strukturere de her dokumenter, så skal vi bruge brødtekst og bodytekst-stilen. Det kan jo også være, at vi skal arbejde meget mere i master themes, ikke? Altså med hvor skal logoet stå hen, og hvad for nogle felter er det også, der skal autopopulere osv. Så det skal være meget lettere for, kan du sige, en AI at kunne navigere og forstå dokumentets struktur, for så kan den også meget bedre følge selve templaten og følge selve det layout, man gerne vil have, at den ligesom skal følge, ikke? Så det også ser godt ud, når AI'en laver, og det ikke bare ligner noget totalt rod. Og det
oftest, og det ligner det jo rod, fordi vi har bygget de her templates til mennesker, og derfor så har vi jo siddet og været inde og flyttet rundt i det, og måske ligger logoet indlejret som en PNG-billede i headeren, ikke? Eller der er noget brødtekst et eller andet sted, men det er også lavet om til overskrifterne, der er ikke lavet rigtige overskrifter osv. Så det er nogle af bare de elementer, som vi bliver nødt til også at skulle tænke ind, når vi skal lave templates, som også vores AI kan bruge fremadrettet. Ja, okay. Så det vil sige, når jeg for eksempel, det er faktisk, jeg har prøvet at skulle ligesom bruge en AI til, jeg har sådan en template, jeg bruger, hvor jeg skal sende noget præsentationsmateriale, med noget status på nogle ting og sager, så der er noget tekst, hvor jeg ligesom beskriver, hvad der er sket, der er noget tal på, der er noget kontaktinformation osv. Selvom jeg egentlig synes, at jeg i min prompt har givet sådan rimelig klare instrukser i forhold til, hvor skal hvad stå, ja, så kommer det stadigvæk til at se rodet ud. Det kommer stadigvæk ikke til at blive det, som jeg havde forventet, det skulle være. Det er simpelthen fordi, at den har svært ved at sådan navigere rundt i det her sådan helt standard Word-agtige dokument, som jeg bare er vant til at fylde ud med mine informationer. Præcis, fordi vi skal tænke på, for AI'ens side, der læser den jo bare en rå, kan du sige, XML-version af det her Word-dokument jo. Så for den jo, så er der jo ikke nogen struktur i det, du har lavet, når du ikke har defineret et klart hierarki i dit dokument, altså hvordan det skal sættes op, hvor er det, altså hvad for en defineret tekstbokser er det, der skal være inde, altså du kan også definere, du ved, lave notater til AI'en, du ved, hvor mange ord må du maks bruge per afsnit og så videre, sådan så det igen, det bliver meget, meget lettere for AI'en ligesom også at følge, så også sørge for, at det bliver pænt til at begynde med, i stedet for, fordi ellers så bliver det jo nærmest meget spild jo tidsarbejde, når vi først får AI'en til at lave noget, men så skal vi derefter jo sidde som mennesker, og så sidde og rette det hele til igen, og det er jo ofte det også, jeg oplever de her sådan lidt situationer hos de virksomheder, jeg kommer ud hos, og hos medarbejdere, fordi det er sådan lidt, jamen, nu skal jeg sidde og rette til alligevel, og så kan det jo lige så godt være lidt så hurtigt for mig, at, gøre det fra bunden af selv alligevel. Så det er jo også igen, og virkelig vigtigt jo også, at man jo begynder også at høre ligesom medarbejderne og så deres frustrationer ved det, og så derfor også gøre noget ved det fra ledelsens side. Og det vil jeg også sige, at det er jo en central erkendelse omkring hele det her AI readiness, at det er en designdisciplin, som ligger hos ledelsen. Altså fordi en CMO kan jo ikke gå ind og sige, hvad det er for en slags de mere tekniske opsætninger skal være på en hjemmeside. Og det tekniske team, de sidder normalt ikke og sidder og retter rundt i templates. Så der skal jo ligesom være en retning, der bliver lagt fra direktionens side, og ligesom siger, okay, nu tror vi, at nu kommer det til at være over 50% af alt det indhold, vi kommer til at blive genereret. Det kommer til at være AI-genereret. Og det var selvfølgelig også vigtigt, at de ting, som AI kommer til at generere, de dokumenter og filer osv., jamen de også ser rigtigt opsatte ud. Og det betyder bare, at det er ledelsen, der skal gå ind og sige, okay, men nu bliver vi nødt til at vælge en ny retning. Nu bliver vi nødt til at have nogen til at sætte sig ned og få lavet de her rigtige templates. Altså templates i Word for eksempel. Templates, hvordan skal du arbejde med den i Excel? Hvordan skal du lave en ordentlig template i PowerPoint, sådan så det igen også bliver let for vores AI at kunne følge den, når den ligesom laver arbejdet for os, eller laver udkastene for os. Ja. Så det er noget af det allervigtigste. Ja, så det er også det der, hvis man har ambitionen om, man vil gerne bruge AI mere til sådan at få skabt nogle af de her repetitive opgaver, og udfylde nogle dokumenter, sætte nogle PowerPoints op og så videre, så skal man altså lave den her forudgående investering, for at man ikke ender med at skal sidde der, som du selv siger, og rette det alligevel, fordi så kan man lige så godt bare gøre det selv, eller få en studie med hjælper til at gøre det et eller andet den stil. Ja, præcis, og så er det jo også vigtigt, ligesom fra ledelsens side, også, at vi prøver også at begynde at tænke meget mere ind i, du ved, hvordan er det AI, den læser vores dokumenter, hvordan finder den også informationen nede i vores databaser, har vi struktureret det rigtigt? For igen jo, altså vi kan jo betale nok så mange penge for at have nok så mange AI-abonnementer ud i virksomheden. Men igen, altså hvis strukturen ikke fungerer ordentligt, hvis dataen ikke ligger sådan, så AI let kan forstå den, og den er let tilgængelig, jamen så bliver resultatet normalt også bare derefter.
Og det er bare rigtig vigtigt at forstå, altså hvad hedder det så, hvis vi ikke bare vil have de samme resultater, de samme øveoplevelser hele tiden, så bliver vi også nødt til ligesom også nu at gå ind og definere, hvad er det så, vi skal til at gøre, altså hvad skal vi som virksomhed gøre, hvordan skal vi få bygget de her templates op, sådan så også, at vores AI kan arbejde i dem, også optimalt. Ja, jeg tænker også, det er fordi, når jeg sådan sidder og tænker på det her, så synes jeg jo godt, det kan lyde som en halvstor opgave, og også noget, hvor jeg har svært ved at kan se for mig, hvordan overhovedet skal det sættes op. Men det er vel også noget, altså man kan vel godt bare bede sin AI om hjælp til opsætning, kunne jeg forestille mig? Ja, altså den kan jo godt fortælle dig, hvordan du skal sætte det op, ikke? Altså den vil altid gerne, hvis den ikke lige kan gøre det selv, jamen, så vil den altid gerne fortælle, hvordan skal det sættes op. Men generelt så er det jo, når vi snakker templates, så er det rigtig meget med struktur og hierarki i de her templates. Så for eksempel så, som sagt med Word, altså at der er klart defineret H1'er, som er overskriften, og så er der måske nogle H2'er, altså underoverskrifter eller H3'er, ikke? Og så hvor til brødteksten så være hen, hvor meget må der være inde på de enkelte afsnit, altså igen også, så den ikke overskrider måske begrænsningerne i forhold til det word count eller sideopsætningerne og de her ting. Så igen, altså lav de her templates, så de har det her klare struktur og den her klare hierarki. Det samme også med for eksempel, kan vi sige, Excel, noget det vi også ser på sådan Excel, det er jo for eksempel, når man fletter celler, altså det er bare roden til de fleste data parsing fejl, fordi at så begynder AI'en bare at blive forvirret igen. Den kigger på struktur, den kigger på celler, den kigger på rækker, den kigger på kolonner. Så den kigger på en overskrift, og så siger okay, hvad er så det her den data, der er i den her kolonne? Så hvis du begynder at flette celler sammen, bare igen, fordi at det ser pænere ud for os mennesker, at vi lige har sådan en, kan du sige, en celle, der ligesom fletter som en overskrift over 3 kolonner eller 3 rækker, ikke? Så er jeg jo allerede der, at jeg har slet ikke nogen forståelse for, okay, hvad er det faktisk, der står, hvad er det for noget data, jeg skal retrieve ud, og det gør igen jo også, at faktisk, at den er meget større sandsynlighed for, at den kan hallucinere, eller at den kommer tilbage med fejlagtige data, og det gør jo igen, så er vi tilbage til det samme problem, altså så sidder folk igen og siger, det er jo forkert det her, han kommer med. Altså den er ikke særlig god, den er ikke særlig dygtig, men altså igen, det er jo kun fordi, at vi har skabt den her struktur i vores, data, og i vores templates, som er bygget mod os mennesker, fordi vi visuelt hurtigt kan afkode, okay, hvad betyder det? Men det kan AI'en bare ikke. Og det er derfor, det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi også ligesom begynder nu at få nogen, der måske også begynder at blive ansvarlige for, det her med, det her human-computer interaction eller collaboration, altså hvordan får vi mest muligt ud af AI'en i den organisation, som vi sidder med. Og der var vi jo også inde for nogle gange siden, også et af vores tidligere, programmer her, altså vi snakker om den her AI-orkestrator, altså også i virksomheden. Fordi det er jo dem, der ligesom skal være med til at bygge bro mellem det, som dem ude i afdelingen, de sidder og laver, og så til alle de AI-muligheder, vi så kan formå at lægge ovenpå. Og det er igen jo der, altså virkelig sådan en AI-orkestrator også vil komme til sin ret, når man sidder og arbejder, altså den, der har både forståelsen for teknologien, men lige så meget også hører frustrationerne, og høre, hvad der bliver efterspurgt ude i de enkelte afdelinger. Ja, så man kan sige, det lyder som om, der er det overordnet på det her, det er den her, den klart definerede struktur, det her klare hierarki i opbygning af et dokument, for eksempel, som du selv siger, H1'er, H2'er, brødtekst, alle de her ting. Lad være med at for eksempel flette de her celler, fordi man selv synes, det måske ser lidt lækkert ud, men forstå, at det er en maskine, der faktisk skal læse det her, så derfor så bliver det bare mere kompliceret af, at man gør de her ting, fordi man selv måske i sit eget menneskelige øje synes, at det ser godt ud, og så er der måske også, så sidder jeg bare og tænker sådan lidt det der med sådan, og tænke lidt over, altså det, som jeg sidder og laver nu her, er det noget, jeg skal bruge for, som jeg skal synes er lækkert at kigge på, eller er det noget, der skal være effektivt for en AI at arbejde med, og så måske skelne lidt altså lægge de der sådan, jeg vil gerne have det ser lidt lækkert ud, de der briller lidt til side, så man kan sørge for, at det bliver altså mest muligt effektivt for AI'en. Ja, fordi at det skal jo også nok komme til at se lækkert ud jo. Vi skal jo bare bruge noget tid på at definere over for AI'en, hvordan
skal du gøre det, så det kommer til at se lækkert ud, når vi selv skal læse det, eller når vi skal sende det videre til nogle andre. Altså, hvordan er vores template sat op? Du ved, hvordan skal du forstå den her tekstboks? Er det til adresse, eller er det til modtagerens navn? Hvor skal datoen være henne? Ikke? Hvor skal overskriften være henne? Hvor skal brødteksten være henne? Er der en footer? Er der en header? Hvad er det nu end der kan være? Altså igen, så vi skal bare meget klart gå ind og definere det her præcist, sådan så det bliver meget let for AI'en at bare sige, okay, men det er det H1'eren, og godt, det her, så her skriver jeg så overskriften, så kommer der måske lige noget brødtekst nedenunder på en, 3-5 linjer, så kommer der måske en H2'er, så kommer der måske en H3'er lidt længere nede, altså, og så ved den, okay, men det er sådan her, så der er et klart hierarki i det her dokument, som jeg bare meget lettere vil kunne følge, end at vi bare sidder og gør brødtekst stor eller fed og så videre, og så ligesom bruger det som vores visuelle cue til, hvad en header er, eller hvad en 800 overskrift er. Ja. Der er i hvert fald lidt at tage med der til sådan sine interne dokumenter og så videre. Der er jo også en ting i, man kan sige, det her, det er måske også især for, hvis man har måske en lidt større virksomhed, man har mange interne dokumenter, ting, som man gerne vil have optimeret, processer og så videre, folk, der skal have adgang til det her og så videre. Men der er jo også en ting, som jeg tænker for mange, nu snakker vi i tidligere episode meget om det her med at være iværksætter og bygge en hjemmeside og så videre, hvor man jo tidligere har jo brugt, og gør jo selvfølgelig stadigvæk, altså enorme ressourcer på at rank godt på Google, det er jo stadigvæk en vigtig ting, men at man jo også begynder at se en helt anden adfærd fra os kunder i forhold til, hvordan søger man information, og hvordan jeg skal bruge et nyt løbeur. Googler jeg, eller spørger jeg ChatGPT, det begynder jo sådan måske at være lidt 50-50, hvad folk de gør efterhånden. Så der begynder jo at være en anden ting, man skal tænke ind i sin, altså strukturen på sin hjemmeside i forhold til, altså som et meget lavpraktisk konkret eksempel, i forhold til at kan få den trafik derfra stadigvæk. Ja. Og det er jo det, altså for igen, altså den måde vi kommer til at søge på i fremtiden, altså det er en helt anden måde end en klassisk SEO. Så klassisk SEO har jo altid gået ud på, eller SEO, Search Engine Optimization, det har jo altid gået ud på jo, at man skulle komme, altså sit eget link, altså sin virksomhedslinks og sit brandlinks, hvad det kunne være, skulle komme så højt op i ligesom Googles søgealgoritme som muligt, sådan så der var mest muligt chancer for, at folk ligesom klikkede sig ind på din hjemmeside, og så begyndte at sidde og læse derinde, og så finde ud af det. Men med AI, så skriver vi jo bare til AI'en jo, ikke? Jeg har brug for, en skjorte i paisley print, må gerne være i silke, lidt lækker til en sommerfest, for eksempel. Jamen, så går den jo ud og laver en meget mere detaljeret søgning. Og det kommer ikke at sige, at man prøver at gå ind på de her links. Nej, det kommer tilbage og siger, jeg har fundet den her, præcis det her, du har efterspurgt på det her link herinde. Jeg har fundet præcis denne her skjorte her, som jeg tror vil passe godt til dig, eller hvad den du er ude efter. Så der kigger vi meget mere i forhold til situationer, hvad det er, vi ligesom skal lave. Altså hvad er det AI'en kommer tilbage med, hvor let er det for AI'en at komme ind på vores hjemmeside og finde den relevante information, og hvordan så sørger vi også for, at vi ligesom optimerer den her, generative engine search, i stedet for det bare en ganske almindelig, search engine optimization, ikke? Så det er det der med også, at nu begynder at bygge vores hjemmesider, til ligesom med vores templates, men også til, at det kommer meget mere til at være AI's, der kommer til at besøge dem, og ikke lige så meget, mennesker længere, for de kommer bare til at sidde og snakke med en chatmodel, for eksempel, og så er det den, der vil lave søgningen for os, og bare komme tilbage med de resultater, som den ligesom tænker, er nok det mest relevante for os. Så du siger, der var faktisk en sag, du siger, i fra maj 2025, der kom ligesom det her AI Googles AI Overview blev lanceret i Danmark. Der hvor du så bare, når du laver en søgning i Google, jamen, så får du først den her AI snippet, altså hvor den ligesom også fortæller dig de mest interessante informationer omkring det her. Og det viser jo så faktisk, det var faktisk oftest der, hvor folk fik faktisk sin information fra den her search overview, og de klikkede sig aldrig videre ind på linksene. Så sådan noget som for eksempel, jeg tror det var Dagbladet Information, som oplevede en nedgang i sin Google-genererede trafik fra maj 2025 til august 2025
på sådan noget fra 36% til under 20%, altså så det var også en virkelig stor forskel, man ligesom kunne begynde at se, at det gjorde for de her virksomheder. Så nu er spørgsmålet ikke længere, hvor højt ranker vi i Google, men nu er det så meget om, hvor mange citations, altså hvor mange nævnelser får vores hjemmeside i de her, large language models, eller de store sprogmodeller. Ja. Så det er vel, jeg tænker, det er jo nok en til en samme situation som det her med at gøre sine interne dokumenter let forståelige for en AI, så handler det om på samme måde at have et eller andet lag i sin hjemmeside, som bare er egentlig bare lavet mere eller mindre for at gøre det let forståeligt for AI. Ja, præcis. Jeg vil sige, jeg tænker, vi også nok laver et afsnit, der kun handler omkring det her, Generative Engine Optimization, eller LLM SEO, eller hvad vi nu har lyst til at kalde det. Også fordi der er også nogle tekniske aspekter i det også, hvor vi også kan optimere vores hjemmeside. Men i hvert fald de, sådan, jeg tænker, der er sådan de hurtigste wins, og det, som virksomhederne kan begynde at arbejde med derude, jamen det er jo sådan noget, som vi har set, okay, hvad er det rent faktisk, der giver en positiv effekt i forhold til, hvordan de her AI-modeller, de aflæser vores hjemmeside, og hvordan de så også tager den her information og markerer den som værdifuld nok til, at de vil tage den med tilbage i deres svar til deres brugere. Og det er jo sådan noget, som vi har set, at inkludering af statistikker, altså tilføje konkrete tal og statistikker med kilder, det har faktisk den enkeltstående største effekt igen, fordi at det er noget, som AI virkelig forstår sig. Vi skal nok kigge på sådan en 2-3 statistikker, kan være rigtig, rigtig godt at have per cirka 300 ord, som vi har på vores hjemmeside. For igen, det er noget, der bare skaber troværdighed over for en sprogmodel, og ligesom noget, den tænker, okay, men du har de her statistikker med, jamen så er det faktisk noget, som virker mere troværdigt, og så er det noget, de gerne vil tage med tilbage. Så det er også noget direkte citater fra eksperter, og også med henvisninger, altså med kildehenvisninger på, hvor de er kommet fra. Det igen også har vi set kan give rigtig stor værdi, fordi igen det er noget, som ved, at det igen AI'en den kan faktatjekke. Så kan det også være, at man udtaler sig mere som en ekspert, altså så snart vi bruger ord som jeg tror, eller måske, eller sådan nogle ord som det her, hvor du virker usikker, jamen så begynder den værdi lynhurtigt at falde for en AI. Altså så de kigger meget mere på, er du en autoritativ stemme i det her område, i det her landskab, jamen så har du også allerede der en meget større tiltro fra de her AI-maskiner på, at du rent faktisk ved, hvad du snakker om, og så har de en større chance for, at de så vil gengive dine budskaber eller dine produkter i også deres søgninger derinde. Ja. Okay. Ja, så der er virkelig noget, og hvis man igen at det er noget, der er vitalt for ens forretning og få trafik den vej igennem, så er der virkelig noget at være opmærksom på her, fordi det, vi kan jo, du selv siger, Dagbladet Information så et ret tydeligt sådan et eksempel på, hvor meget det har betydet for dem, og det kommer jo kun til at gå en retning, og det bliver mindre organisk trafik på den måde der. 100%, ikke? Altså så folk, der kommer ikke nogen, du kan rank nok så godt på, SEO på Google i fremtiden, men altså når folk bare får al information fodret et sted, så kommer de aldrig til at klikke sig ind på din hjemmeside, med mindre at AI, en maskine har sagt, okay, det er en af de her sider, du skal besøge, for så kommer de så ind, når de skal købe produkter, eller i hvert fald AI'en til at købe det for dig, måske også, men altså, i hvert fald den her måde, har du en meget større chance for, at de faktisk vil række ud til dig, eller benytte dit produkt, eller besøge din hjemmeside. Så det er i hvert fald også rigtig mange ting her, vi ligesom skal have fokus på. Og en anden ting også, vil jeg bare lige sige, som også kan være rigtig godt lige at have i tankerne for alle virksomheder med en hjemmeside, det er, oftest, at mange af de her AI's og AI-agenter, altså chat-agenter som GPT'er og agenter i Copilot, de kan faktisk også kun dykke 2 lag ned på en hjemmeside. Altså så de kan kigge på forsiden, og så kan de klikke sig ind på en underside derfra, men så kan de faktisk ikke komme længere ned. Så hvis du har dine vigtigste data og de vigtigste informationer nede på 3. lag eller 4. lag, eller hvad det nu kan være, igen, det kan AI'en overhovedet ikke se noget om. Altså, så det har det slet ikke noget kendskab til, så derfor kommer det heller aldrig med. Så vi skal også begynde at tænke, igen, altså som vi også lige var inde i, struktur, hierarkier, også på vores hjemmeside. Altså, hvordan bygger vi dem op, så det bliver lettere og bedre for vores AI, ligesom også at kunne finde frem til. Ja, okay. Ja, der er i hvert fald til en hel episode der, det er jeg ikke i tvivl om. Hvad hedder det?
jeg tænker jo også, der er alt muligt, altså der er jo mange ting i det her, det er åbenlyst værdifuldt at tænke over. Der er noget, der kan hente på, hvis man har altså intern effektivitet og så videre. Der er noget at hente, hvis man har brug for trafikken, der kommer fra de her modeller. Er der nogle ting, som du synes, det er nogle sådan lidt vigtige faldgrupper, og sådan ligesom holde for øje i forhold til den her AI readiness, eller hvad man kan sige, og være sådan AI first på de her ting? Jamen, jeg vil sige sådan generelt, altså også måske lige, for en ting er jo også, hvor AI er henne nu, men lige så meget også for at være AI ready, så skal vi jo også ligesom prøve at se lidt også ud i, hvordan kommer det faktisk til at udvikle sig måske også lidt, så igen vi også bliver parate til det, så vi ikke bliver igen grebet med bukserne ned omkring anklerne, men vi faktisk også måske allerede nu begynder at tænke ind, at vi lige skal lave, kan du sige, de nye templates, eller vi ligesom skal omstrukturere vores hjemmeside til AI. Så også begynder at tænke ind, hvad er det, de nye ting kommer til at være. Og det kan være sådan noget som, at agentisk, altså web, altså det bliver jo ikke alene, at AI skal læse vores hjemmeside, men den skal også kunne udføre handlinger på den. Altså om det så er at booke en oplevelse, købe et produkt osv. Så derfor skal det også være rigtig let for en AI at kunne navigere rundt på vores hjemmesider og gøre det let for den at kunne indtaste de rigtige informationer og kunne trykke på knapperne også, sådan så den faktisk kan få booke de flybilletter eller de koncertbilletter eller få købt den skjorte i paisley-print, som du rigtig gerne vil have. Altså, så det er jo bare nogle af de her ting, som vi også skal begynde at arbejde med. Og så også i forhold til det her mere multimodale, altså AI og templates. Jamen det er AI igen, kommer også, som vi også lige snakkede også om i det tidligere afsnit, og som bliver også bedre og bedre til sådan noget som at aflæse billeder. Men det gør igen også jo, at vi skal have en endnu større struktur på vores billeder, på vores grafer osv. Det skal være meget let for AI'en at kunne aflæse præcis, hvad er der på det her billede. Det hjælper også med for eksempel en god alt-tekst på de her billeder også, ikke? Eller på de her grafer og visualiseringer. Altså det skal være et klart defineret overskrift, hvad viser den her graf, og også akseoverskrifterne, altså hvad er det præcis, der står de forskellige steder. Så igen, vi skal gøre tilværelsen så let for AI som muligt, igen, så den kan hjælpe os så godt som muligt igen i den anden retning. Og det er jo bare nogle af de her ting, som vi også ligesom skal tænke over. Og også det er sådan noget mere, som vi også ser rigtig meget, det er, vi kommer til at snakke meget mere med vores AI. Og det har noget at gøre med også, det er meget lettere at sidde og snakke frem og tilbage, men det betyder så, at når vi snakker med vores AI, så snakker den tilbage til os, og så kan den jo ikke vise os noget visuelt output eller visuelle eksempler, så skal den jo kunne forklare det. Så derfor også tænker jeg meget på, hvis du har en hjemmeside, eller noget templates, eller tekst osv., så skal det jo også være igen et hierarki og en struktur, som er meget let for en AI at kunne læse op for dig jo, så den både også, så du også kommer sådan en form for en sammenhængende historie. Så tænk lidt på det også, som hvis en blind person skulle kunne forstå din hjemmeside, eller kunne forstå dit hierarki i dine templates, jamen altså, er det let at overskue? Er det let for en blind person at kunne forstå det? Er der en klar struktur? Er der en klar, kan du sige, en rød tråd i det? Eller er det bare et stort miskmask med en masse sådan overskrifter og menyoverskrifter, og så står der noget, information her og der? Så det kommer også til at blive rigtig, rigtig vigtigt. Så det er jo bare nogle af de her ting også, som jeg tænker, at virksomhedsledere og dem, der sidder ude og arbejder med hjemmesider selvfølgelig, også skal begynde at have for øje. Altså, hvad er det også, vi kommer til at se på i fremtiden? Og også så igen, vi kan være så klar som muligt til at udnytte alle de fordele og de ændringer, der kommer til at være i den måde, vi søger på, finder information på, vi arbejder i templates på. Altså sådan så igen også, at det bliver så optimeret som muligt mod AI, så vi også kan få så stor gevinst som muligt ud af AI. Ja, helt sikkert. Ja, så det er virkelig struktur og datahygiejne i bund og grund. Det er vejen frem, 100%. Og det gælder både for interne dokumenter, for ens hjemmeside, for alt, som man tænker, at en AI skal røre ved. Det bliver man bare nødt til at have for øje. Yes, og det er det aller vigtigste, og det er bare, tænk, det er en maskine, den har ikke nogen øjne. Hvordan læser den mine data og mine strukturer og mine templates? Og det er sådan, vi skal tænke det ind, og det er sådan, vi skal begynde at angribe det. Jeg vil sige generelt også til de virksomheder, som måske nu efter det her
episode jo til at tænke, okay, nu skal vi nok til at gå i gang med at rette til. Jeg vil faktisk sige, oftest så er det nok allerbedst at bare starte helt fra bunden af og gentænke alle de her strukturer ind til at begynde med, i stedet for at sidde og prøve at klippe klistre lidt i sine allerede gamle templates og så videre, fordi at du ved, det kan bare ende med at tage endnu længere tid, jo, fordi du arbejder med noget, som er illogisk for AI'en til at prøve at lave det logisk, og der er så en lang proces der, i stedet for bare at prøve at bygge noget op fra bunden, som allerede er logisk for AI'en til at begynde med. Så det er nok den allerstørste finding. Og så vil jeg sige også en allersidste ting her, måske også, det er at give også folk en deadline. Altså når I så har fået bygget de her nye templates, jamen folk er også vanedyr. Altså de har det med at falde tilbage i deres gamle vaner, og hvis de gamle templates de alligevel ligger der ikke er en deadline på, hvornår skal det alle have migreret over til de nye templates, jamen, så vil folk jo bare blive ved med at bruge de gamle templates så længe som muligt. Så også når vi endelig har fået lavet de rigtig gode templates, vi har fået lavet den gode hjemmeside, så også lavet en deadline til, okay, men for den her dato, så bliver alt gammelt bare slettet, og så er vi på det nye. For ellers så vil vi nok opleve igen, at folk bare vil gå tilbage til det, de kender. Ja, og så lige tilbage, så er vi jo helt tilbage til den her med, AI kan jo ikke alt det, som jeg gerne vil have, den skal kunne, men det handler i virkeligheden om, at man ikke giver den forudsætninger for at kunne løse de udfordringer, som man gerne vil have løst. Præcis, fordi det er faktisk spørgsmålet er jo, altså sagen er jo den, at den kan jo højst sandsynligt godt gøre, kan du sige, rigtig mange af de ting, vi rigtig gerne vil have, men problemet ligger bare i vores egen templates, og i vores egen hjemmeside, og i vores egen datastruktur, og alle de her ting er bare ikke sat op til en AI. Så det er sat op til mennesker, fordi det er jo mennesker de sidste 40 år, der skulle sidde og kigge igennem alle de diverse drev og templates osv. Ja. Men det kommer ikke til at være i fremtiden. Der kommer det til at være en maskine, der skal kunne kigge det igennem og kunne finde det rigtige information lynhurtigt, få sat det ind de rigtige steder i en template, få ligesom bygget en hjemmeside, som også andre AI's kan læse og forstå, så de kan tage den information med tilbage videre til deres brugere, og du ikke ligesom begynder at miste synlighed over for alle dine kunder. Ja, fedt. God point at få med, Frederik. Der er lidt at gå i krig med for folk derude, tænker jeg. Yes, 100%. Yes, fedt. Tak for i dag. Tak for i dag.